Dagplejemor. De første børn kommer tidligt og hentes først mange timer senere. I dag i februar. Faktisk så tidligt, at de færreste endnu er mødt på arbejdet. Men hos dagplejemor Marianne Jensen i Vordingborg er det lang tid siden, at dagen tog sin begyndelse. Jeg står op omkring ved 6 om morgenen, og så spiser jeg noget morgenmad. Og så lige, jeg går også op og er i seng. Og så er det så ved at være tid, at jeg er ved at modtage børn. Så der begynder jeg gerne at smøre mad. Det gør jeg så om morgenen. Og når jeg så har smurt mad, og på det tidspunkt, der kan det første barn så godt begynde at komme ind ad døren der. Og så modtager jeg så det første barn kl. 7. Hej. Hej. Er det koldt i dag? Hvad? Godt. Er det du har med i dag? Det Hvem skal have det? er mig. Der er der skal afsted. Du blev klippet, så den er svær for at sidde, ikke, Anders? Ja, men det var fordi, jeg satte hashtag papirerne i går. Så skulle han selvfølgelig også have, jo. Ja, det er klart. Så er jeg klar. Så. Kan du bare komme ind? Kom med op. Hej, Anders. Fint. Vi ses. Okay, ja. Godt, ja. Hej, hej. Hej. Hvordan har man det egentlig som forældre med at aflevere sit barn til en vildt fremmed, som en dagplejemor jo egentlig er? Vi har det godt, men hun er heller ikke vildt fremme for os mere, jo. Fordi vi har kendt hende jo i de år, Anders har været i dagpleje her. Men kræver det ikke en stor portion tillid til en dagplejemor? Jo, det kræver vi, at man lærer hende godt at kende fra starten, og får tillid til hende, men det har vi overhovedet ikke haft problemer med. Heller ikke med den store pige, vi også har haft i dagpleje før. Da jeg selv fik børn, der synes jeg, det var meget rart at kunne gå hjem og passe dem selv. Og så kunne jeg jo lige så godt måske tage et par ekstra. En også, så mine egne børn fik lidt legekammerater at lege med. Så derfor så startede jeg i tidens morgen. Tror du så, der er kommet andre? Hej. Det er Anders. Anders, ja, han er kommet. Hej. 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 Kom her, så må du tage det. Ja. Kan du, løber du ind og finde Annettes hustru, Anders? Ja. Det er godt. Nej, hvor er du fin. Har mor syet bukser til dig? Ja, værsgo. Ja, tak skal du have. Det skal jeg love for. Du er fuld af spillet op i dag, Marianne. Godt, at du får dit sag for. Hvordan har man det som forældre med at aflevere sit barn til pasning? Det er svært. Første gang, der er det i hvert fald svært. Allerførste gang, jeg skulle aflevere den store pige, jeg kørte rundt, og så kørte jeg ned i Brugsen, og så gik jeg rundt mellem hylderne i et par timer, og jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle købe. Jeg gik bare rundt og kiggede på tingene, og så gik jeg ud igen. Så kunne jeg så hente hende. Man går rundt, og man tænker hele tiden på, er det nu, og kan det nu være rigtigt, og hvordan går det, og græder hun hele tiden. Men så kan man altid løfte røret og ringe. Okay, så render jeg igen. Hej, hej. Hej, hej. Hej, Marianne. Hej med jer. Hej. Hej til. Hej til. Hej med dig. Skal jeg hjælpe dig med noget? Ja, du får det der op der, ja. Hej, Mette. Og mad. Ja, du spiser lige det. Jeg kan tage det her. Der er en baske. Det var godt. Kom vi lidt til Marianne. Ikke med og kagerne. Du får mig af børnene. Man kan sige, at man får mindst som små, så kræver det selvfølgelig en indsats, men altså, du får også en masse igen fra børnene. Knus og klemme, og de kan godt komme ind og hive ind i armen. Vi kan godt lide dig, siger det. Og på den måde det er, ikke? Det synes jeg. Vi gør det så.
Nu går lige ned og vugger Anne Dorte, så ikke? Hen ad klokken 9, der får jeg så det sidste barn ind ad døren. Og der beder jeg gerne, hvis det er godt at være, at vi skulle gå en tur. Børnene begynder at klæde sig på. For så er vi klar til den sidste kommer ind ad døren. Og så går vi så en tur, at vi kan finde på at gå i skoven. Eller vi kan finde på at gå på legepladsen. Hvor de så får lov at bare hygge sig. Kommer der nogle biler? Nå, kigge til begge sider. Nå, godt. Så går vi over. Hold fast på den side. Okay. Annette, nu går du ikke derovre, hvor du sad fast sidst, vel? Nej. Og nu græder Hvad far? jeg derovre. Ja, du græder jo. Det er rigtigt. Derovre. Ja. Altså, man skal være klar over sit ansvar. Man skal være klar over, det små børn, man har med at gøre, og det er et stort ansvar. Så om det er romantisk, det ved jeg egentlig ikke, om man kan sige om det. Det jeg vil sige, det er bare, at det er et stort ansvar at passe børn i dag, og det skal man helt bestemt være klar over. Annette. Du må ikke være her. Ja, så pas på. Stenene er glatte. Du er lidt din egen. Du kan styre din hverdag. Mere eller mindre, så kan du styre din egen hverdag med, om du vil gå en tur. Og det synes jeg betyder meget, at du kan komme ud i luften hver dag, hvis du har lyst. Og du kan også blive inde, hvis det er dårligt vejr, og hygge dig med ungerne. Så det er egentlig også et frit job på den måde der. Hej, Røde op. Ja. Er I klar til at spise så? Du kommer tæt ind på dem. Du kan ikke undgå det andet, jo vel? Ja, du skal regne med, vi har dem jo i de mest vågne timer om dagen. Og så kommer du meget tæt ind på børnene på den måde der. Det er aldrig sjovt at skal sige farvel til dem, men det lærer du også. De skal så videre frem i livet, jo også. Og der synes jeg, at forældre er meget flinke til ligesom at give en tilbagemelding om os, at nu går det godt. Det synes jeg er rigtig rart at vide, hvordan det er gået dem. Og så er jeg egentlig utrolig forbavset over, hvor meget de kan huske alligevel fra den tid, de har været hos mig. Eller som så kommer frem, jeg synes, det er utroligt. Men de kommer bare ind i døren, man får ordentligt krammer af dem. Det er dejligt. Ej, det var godt. Her kommer også ind alle sammen. Værsgo. Nu er det dig. Værsgo. Jeg kommer nu. Værsgo, Mianna. Ja, de skal i skraldespanden. Jeg kommer nu, Mie. Ligger du godt? Godt. Så godt. Goddag. Goddag. Så godt. Jeg går i. Nu er de 3 store så kommer hen og sove. Hvad skal der ske nu? Så vasker jeg op, og så går jeg i gang med at rydde op efter tørre bord af sådan noget. Og så når det er gjort, så regner jeg med at lave en tår kaffe, og så sætter mig ind og lige slapper af et øjeblik. Er middagspausen så lidt et åndehul for dig? Ja, det er det. Okay, nu mangler vi lige at få puttet Anne Dorte også. Og jeg regner med, hun skal pusse her ved 1-tiden, så det passer meget fint. Så bliver det sådan en lille time, hvor man lige kan koble fuldstændig fra. Hej, godmorgen. Ja, det var vågne. Det var godt. Anders også fra hende. Det var godt. Det er Mie. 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 Goddag.
Og du prøver en sut med i dag, Annette. Ikke også? Tænd lige lidt med ro, ikke også? Så lige vågner rigtigt, inden I står op i sengen, ikke også? Jeg skal lige over og vække Emil lidt. Mikkel for øjne. Ja. Er du ved at vågne? Ja. Så er det tid på det. Sker det samtidig, at du får nogle børn, som ikke rigtig passer sammen? Det kan man godt være udsat for, ja. Hvad så? Ja, så må du så, ja, få det til at fungere. På en eller anden måde, og det lykkes som regel også. Hvad er det, der kan være problemet? Deres kemier kan blive måske ikke lige sammen, så de er sådan mere eller mindre på totterne på hinanden, men altså, de lærer jo alligevel hurtigt at have lidt respekt for hinanden på en eller anden led alligevel, ikke også? Så jeg synes, det kommer som regel til at fungere alligevel. Hvad kan de finde på sådan nogle? De kan finde på at bide hinanden og slå hinanden og tale grimt til hinanden og sådan nogle ting. Lige så vel som også de kan give hinanden krammer. Hej! Hej, hvem er det? Hvad? Er det Christina? Var det din mor, der kom først i dag, hva'? Hej, skat. Har du en god dag? Godt, ja. Ja, jeg skal smile igen, du ved det ikke. Du, kan du være? Har du drillet, Anders? Nej, jeg så vi leger katte. Nej, katte. Og jeg sov hele tiden. Sover du hele tiden? Ja. Under bordet? Fra starten af, da vores store pige skulle passes, der havde vi regnet med, at hun skulle i vuggestue. Jeg havde faktisk skrevet på papirerne, at vi kun ønskede en vuggestueplads. Det kunne så ikke lade sig gøre, og vi følte lidt, at vi måtte bide i det sure æble, men fandt så efterhånden ud af, at det var det ikke. At vi har altid været meget glade for de dagplejere, vi har haft, og oplevet af, at der var nogle ting der, som man måske ikke helt på samme måde kunne få i en vuggestue. Både tryghedsmæssige ting, men selvfølgelig også noget med, at der er mindre sygelighed, og ja, der er en anden nærhed. Hvordan har man det som dagplejemor efter sådan en lang arbejdsdag, som du fortalte om? Man er træt. Jamen ja. Men der er jo lige nogle ting, der skal gøres, efter man har fri og sådan noget også alligevel, ikke? Så jeg går da også til svømning 2 gange om ugen. Så det er da ikke kun arbejde og så sove, som vi siger, men man er færdig, når dagen er åben. Ses i morgen. Ja. Godt. Så er det 4 aften. Med 4 børn i pleje, så bliver en typisk arbejdsuge for en dagplejemor på ikke mindre end 48 timer.